Er det din første hattefrokost? Ja, det er det. Hvorfor har du meldt dig til sådan en hattefrokost? Fordi vi synes, det var en sjov idé, og vi tænkte, vi skulle have noget skæg og ballade, bare os tøser, uden at mændene altid var med. Det er første gang, jeg har haft hat på i hele mit liv, så jeg er snart 44 år, det er første gang, så det er meget spændende. Ja, ja. Vil I have en rigtig god fornøjelse? Hvad forventer du dig i dagen? At det bliver rigtig sjovt, og vi vælter hele pladsen. Så er det dejligt!